Brug så lidt creme, kosmetik og parfume som muligt under graviditet. På grund af kemikalier i hårfarve anbefales du ikke at farve eller affarve dit hår under graviditeten. Undgå produkter på spraydåse og lad være med at male, når du går hvid. Heller ikke selvom det blot er vandbaseret maling.